Hej, jeg skal lave en lille skærmpræsentation af eksamensspørgsmål 8, de Broglie-bølger. Det udtales de Broglie-bølger, og ikke de Broglie, men de Broglie. En hollænder, tror jeg han var. Men det har noget at gøre med stof- og bølgedualiteten, altså det med, at man både kan have bølgeegenskaber og materialeegenskaber og masseegenskaber, at et stof kan det. Og for at vise det, så har nogle forskere her tilbage i 2013, det er nogle år siden, så har de lavet et kæmpe molekyle. Det er et enormt stort molekyle. Der er over 800 atomer i det. Se, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Ja, over 800 atomer er der inde i det her kæmpe store molekyle, som de har fået bygget. Og det vejer også temmelig meget. Det vejer 10.000 units. Det er jo sådan, at et kulstofatom vejer jo 12 units. Det er grundstof nummer 6, så det vejer typisk 12. Der er 6 protoner og 6 neutroner i kernen. Så hvis de vejer en 10 stykker hver, og den er på 800, så vil det komme op på 8.000. Den her, nogle vejer lidt mere, nogle lidt mindre. Den kommer op og vejer 10.000 units. Så det er et kæmpe molekyle, der har 10.000 units masse, og grunden til, at man lavede det her kæmpe store molekyle, det er for, at man skal have mulighed for at lave noget ekstremt og se de her egenskaber, de her kvanteegenskaber med de Broglie-bølger. Så er der blevet brugt et gitter, eller en grating, som altså er en rist, som er blevet skabt af noget grønt laserlys, med en bølgelængde på 532 nanometer. Så det der gitter, som de får lavet refraktion i her, det er altså et gitter, der er skabt af laserlys. Så det er ikke et mekanisk gitter, der er af metal eller ridser eller i noget glas eller noget, men et laserlys frembragt gitter, frembragt af laserlys med bølgelængde på 532 nanometer. Ja, bølgelængden fra det her molekyle, altså det her molekyle, det udsender noget stråling med en bølgelængde på 500 femtometer. Det der F, det står for femto, 10 minus 15. Så det er ganske kortbølget stråling, der kommer derfra, helt utroligt kortbølge. Og nu skal man så finde molekylets fart, altså molekylets fart under den her de Broglie-bølgelængde. Og det skal vi lige have regnet ud. Der skal vi bruge en formel, som jeg lige går over og henter i vores formelsamling. Så jeg må have liggende. Den ligger lige der jo. Der skal jeg bruge den her formel for bevægelsesmængde, som er lige med h over lambda, Plancks konstant over bølgelængde. Og den indsætter jeg lige her. Så impuls er lige med tilbage kigge en gang her, h over lambda. Og så er det jo sådan, at jeg isolerer, jeg starter lige P med M gange V. P er jo M gange V, og så isolerer jeg hastigheden i den her formel, fordi det er jo hastigheden, vi bliver bedt om at finde, hvad hastighed vil den her bevæge sig med, så det er m'et, der skal divideres over under h divideret med lambda. Så V vil være lige med h, Plancks konstant, divideret med m gange lambda. Så skal det ellers indsættes tal for at beregne den her hastighed. Plancks konstant, den er 6,626 gange 10 i, gange 10 i minus 34. Plancks konstant i enheden joule sekunder. Massen af det her atom, den vejer 10.000. Og jeg skal lige over have dens præcise masse igen. 10.123 units. En unit, hver unit vejer jo 1,66 gange 10 i minus 27 kilogram. Så gik det galt. Jeg skal lige støtte 10 opløftet i minus 27 kilogram. Og så gange med bølgelængden.
Og det er altså ikke den grønne laserlys bølgelængde, det er den bølgelængde, der bliver udsendt fra det her molekyle, som er 5 gange 10 minus 15 meter. 5 gange 10 minus 15 meter. Jeg har sat ind i standardenheder, så jeg får også svaret ud i standardenheder i meter per sekund. Så der burde lige komme en hastighed her. Og der er et eller andet, der lige er gået galt. De her, det er 500 femtometer. Så det skal jeg da lige have rettet til. 500, der var den. Femtometer. Så det vil sige, at vi har en hastighed på 79 meter i sekundet. Så altså vil det her molekyle vil have en hastighed på 79 meter i sekundet. Ja. Næste del af spørgsmålet handler om det her grating, man har brugt, det her gitter, man bruger, hvor afstanden imellem spalterne i gitteret er på 266 nanometer. Ja, og så lyder spørgsmålet, hvorfor er afstanden kun den halvdelen af bølgelængden af det lys, som bliver brugt til at skabe det her gitter. Jeg kan se, at der bliver brugt lys med en bølgelængde på 532,5 nanometer, og halvdelen af bølgelængden det er 266. Så lad os lige 532 266 nanometer. Ja, hvordan kan det være, at gitteret kun har den halve størrelse? Og det kan man lige forklare os. Her, jeg har lige et billede af det gitter, der er blevet skabt af det grønne laserlys. Og bølgelængden på det her gitter, den går jo altså herfra, jeg skal lige have en streg tegn med, derfra og dertil, det er en bølgelængde. Det er en hel svingning, men noderne, altså knudepunkterne, de opstår jo for hver halve bølgelængde. Så derfor så vil det her gitter, som man har fået skabt af stående bølger med grønt laserlys, det vil altså have den halve bølgelængde imellem et knudepunkt til det næste knudepunkt, og til det næste knudepunkt, og til det næste knudepunkt, og det er den her afstand, der skaber gitteret, og det. Så gitteret udgøres af grønt laserlys med afstanden imellem spalterne på den halvdelen af det bølgelængde lyset lyser med. Vinklen alfa k mellem den midterste prik og den første ordens konstruktive interferensprik, eller diffraktionsprik, den kan man finde på den her formel her. Og den formel skal vi så lige have en forklaring til, hvor kommer den fra, den her formel. K, det er ordnen, eller hvad nummer af prik vi ser på. Så lige ud prikken har nummer 0. Så kommer der første orden til hver side, og anden orden, tredje orden. Der dukker nogle orden op til hver side. Så er der lambda, det er den bølgelængde, som lyset lyser med. D, det er gitterkonstanten, altså afstanden imellem to spalter i gitteret. Det er den, der er på 266 nanometer. Og så står der egentlig sinus til en afbøjningsvinkel. Og der vil jo være forskellige afbøjningsvinkler, derfor har et indeks k på, svarende til, om det er første orden, anden orden eller tredje orden. Det passer faktisk også med 0. ordens afbøjning, den vil så være på 0 grader, der drøner det lige ud. Vi skal lige forklare lidt om oprindelsen af den her formel starte ud fra dobbeltslit ligningen, eller dobbeltslit eksperimentet. Jeg har her en tegning af dobbeltslitten, dobbeltspalte. Og det man kan se her på dobbeltspalten, det er, at lyset kommer herover fra venstre og kommer ind her. Og vil så brede sig som ringe i vandet ud på den anden side omkring spalteåbningerne. Og der vil der opstå konstruktiv interferens i sin retning, ligeudretning, fordi der vil ringen toppen fra den første ringbølge og toppen fra den første ringbølge herover vil mødes og interferere konstruktivt og dermed skabe en bølge, der kører lige ud. Men når den første ring, der kommer herover fra, mødes med den anden ring, der kommer herover fra, så vil de to også lave konstruktiv interferens, og det vil så ske i en anden retning, den her retning her. Det kræver så, at forskellen mellem den første bølgelængde og den anden bølgelængde, den præcis er en hel bølgelængde. Den første bølgetop og den anden bølgetop, der skal være præcis en hel bølgelængde afstand mellem dem, eller et helt antal gange forskel på den bølgelængde. Så derfor står der her k gange lambda,
Og nu dukker ligningen sådan set lidt op af sig selv her, fordi der er en retvinklet trekant her, og så vil sinus til vinkel alfa gange med hypotenusen d giver k gange lambda, og så har vi faktisk den formel, vi skal have. Her er der bare vist første ordens afbøjning, men der dukker også, når k bliver 2 eller 3, så dukker anden og tredje ordens afbøjning også. Altså sinus til alfa gange d er lige med k lambda. Og er det ikke den formel, vi har her? Sinus til vinklen gange d er lige med k gange lambda. Jeps. Så skal vi beregne vinklen imellem første maksimum og anden maksimum. Det er jo egentlig bare at bruge formlen heroppe og isolere vinklen, så det vil sige k gange lambda divideret med d, omvendt sinus til det. Så omvendt sinus til k første orden gange lambda bølgelængden, som var på de 500. Det var så femtometer, så gange 10 i minus 15 meter. Og det her, det skal så divideres med vi dividerer bare det sidste tal her. Resten kommer til at stå op i tælleren. Det skal så divideres med afstanden i gitteret, som var 266 nanometer. 10 i minus 9 meter. Godt. Så får jeg en afbøjningsvinkel, som er alt for lille her. Ja, og det der generer mig ved den alt for lille, det er selvfølgelig fordi den er kommet ud i radianer, så jeg har lige fået lavet beregningerne herover i Numworks, hvor jeg også får den samme vinkel ud i radianer, men så omregner jeg til grader ved gang med 57,3, så får vi, stadigvæk en meget, meget lille vinkel på, der står gange 10 minus 4 her, så 1 gange 10 i minus 4, altså 0, jeg lige få lov at skrive herinde, 0,0001 grad, så lige det bliver vinklen i grader, 0,000108 grader. Så det er en meget, meget lille afbøjningsvinkel, vi får at se, når den afbøjer her, så det er svært at se så små vinkler. Jeg skal lige have lavet det her om til 0,000107 grader. For det så stor vil afbøjningsvinklen være. Godt. Der er lige et sidste spørgsmål. Vi skal forklare, hvorfor diffraktion af de Broglie-bølger kun kan ses i sådan nogle specielle forsøg i laboratoriet, hvorfor man ikke kan se det ude i den almindelige hverdag, eller bare i det almindelige fysiklaboratorium i gymnasiet. Og det kan vi ikke, fordi det er jo vildt små bølger, der skal findes her. Altså små vinkler, når vinklen kun er på en tusindedel grad, en 10.000 grad, så er det noget, der er ret svært at måle. Vi kan ikke lige måle det med en almindelig vinkelmåler. Så det er utrolig småt, så det er svært at observere i dagligdags situationer, men det er svært at observere i et skolelaboratorium. Det kræver helt specielt udstyr til at måle så små effekter. Så kvanteeffekter er noget, vi ikke ser i vores dagligdag, men kun ser ved meget specialiseret brug af udstyr. Godt, det var en kvarters forklaring på spørgsmål 8 om de Broglie bølgelængder, en måde man kunne fremlægge det på. Og og håber jeg har brugt fagudtryk, vist beregninger, enheder, formler, forklaringer og brugt noget grafisk, når det har været muligt at inddrage en grafisk del af forklaringen. Slut.